Så lige så vi kan komme ned. Det er den her? Ja. Er det? Man går baglæns ned, holder godt fast. Nej, det... Man slår sig. Kan du ikke? Nej, det skal jeg ikke. Jo, det skal du ikke være bare. Vil du låne nøglen til bilen? Er der lys dernede? Nej. Nej. Så kommer jeg som sidste mand. Ja. Går I bare ned, og så... Fordi jeg skal lige lukke lemmen til, så der er ikke nogen... Nej, for helvede. Det var i slutningen af 60'erne, det blev færdigt. Okay. Og det var der, man så småt begyndte at tænke på lokalpsykiatrier. Det er med, at vi er nødt til at kravle ned igennem et lille hul. Ikke? En skak. Ja. Ikke? Og han låste efter os. Ja, det gjorde han. Ikke? Så når vi nu, han går nu. Han går nu. Og, der er ingen vej ud. Der er ingen vej ud. Den eneste måde, der kommer ud, det er ved at blive psykiatrisk. Så kommer de gale. De gale, de kommer ud. Jeg tror, det er sådan et loop. Det er sådan et hul. Ja. Til en anden verden. Alle de der henvisninger til de her terapiformer og sådan noget, det er muligt, de har reddet det ned. Men hernede i gangen eksisterer de nu. Ja. Det er derfor, de har muret dem til. Ja. Gentagende gange. Ja, alle er muret til. Ja. Det er meget interessant. Jeg tror, vi ser at komme op. Det var der, vi kom ind. Det var der, vi kom ned. Det var der, vi kom ned. Det er jo hyggeligt. Der er, altså, der er spøgelser hernede. Det er helt sikkert. Jeg vil ikke bryde mig om at være lukket inde hernede alene og uden lys. Det synes jeg er et krav til vores opgave, Ole, at vi skal... Nej, det siger jeg da bare. Det gør jeg ikke. Så Anne har lidet af klaustrofobi, hun ligger med hernede. Nej, det så altså, godt, du ville ikke. Det er interessant. Altså, jeg har også lidt af det, men nu er der lys, og nu har jeg med. Altså, så går jeg ikke, så vil jeg skulle gå i panik. Jeg kan jo ikke lave nogen hyggelige billeder, altså, det bliver der et eller andet. Jeg kan lave så mange ting. Ja. Altså, jeg vil ikke være hernede for længe. Det er helt sikkert. Og hvordan det vil påvirke min natsøvn i nat, det kan jeg ikke svare dig for. Men det skal jeg sige dig næste gang, vi mødes. Vi ses på den anden. Jeg vil tro, at der kommer et eller andet mærkeligt, meget uhyggeligt billede ud af det her. Og så den der lyd, der er den der fantastisk rungende lyd. Prøv at høre. Der sker noget et eller andet sted, ikke? Der er nogle døre, der smækker. Vi er gangene. Vi er gangene under. Under hospitalet. Gangene var forbundet med alle afdelinger, indtil hospitalet lukkede. Nu har man så muret indgangene til. Men det ser meget mærkeligt ud, fordi det er sådan nogle gasbetonblokke, der tydeligvis skal tages ud af spøgelserne, hvis de får løs. Det har også været muret nogen inden. Ja, det kan også have været muret nogen inden. Der er rigtig mange lyder. Hvad siger til, at vi slukker alle lys et øjeblik? Nej. Nej. Hvis man skulle låne noget herfra, så kunne det måske være en af de runde der hænger på væggen. Ja, en af de der farvede. Ja. Nogle af de farver, det ville være helt fint. Må vi låne sådan en? Det må vi. Jeg har en eller anden idé om et eller andet billede. Mm. Altså det er jo klart, at det bliver sådan noget... det bliver jo nok mig med skygge eller et eller andet. Men hvis jeg kalkulerer med den der også på noget... En artefakt herfra. Så vil den jo kunne spille sammen med det der billede der. Krøyer har været her, ikke? Og Krøyer har været ude. Han har jo malet det billede ud for Stige, ikke? Ja. Selvfølgelig har han det. Selvfølgelig har han det. Ej, jeg vil godt op. Nu vil jeg snart godt op. Og nu er der lys. Puh, ja. Kan du lette det over, at vi kommer op? Nej, det må jeg indrømme. Nu er det lige ved at være der. Nu er det ved at være nok. Ja, nu er det ved at være nok. Nu kan jeg godt mærke, at... Jeg har set, at han sagde, at du skulle komme op bagefter mig. Så. Ja. Hvordan kan du komme op igen? Det er helt vidunderligt. Der er en anden luft heroppe. Er vi her alle sammen? Altså, det tror jeg. Anden er der. Da lyset det kom, der var... Da lyset det kom, der var så... Ja, det er at koncentrere sig om det. Altså, du skal være der. Du kan ikke komme ud igen, vel? Det er lige en billede. Jeg har ikke billedet ind i hovedet. Det her har jeg altså ikke. Det er næsten for overvældende. Det er voldsomt. Jeg har noget med det der. Også det der med, at man har en fornemmelse af, at man tror, man går lige ud, men så kommer man bare ned. Og man aner ikke, hvor man ender. Det synes jeg er meget fascinerende.
Det er jo også sindssygt i en nøddeskal.